Nummer 2 kasse igen. Det er også en dog shit rød. Ej, det tror jeg ikke engang. Problemet ved den anden var, den var stat track. Nu har jeg de dyre kasser tilbage, dem kan jeg åbne 4 af. Nu har jeg altså fået... ikke dyre kasser, de her. Jeg åbner nogle dyre kasser nu. Selve kassen, den koster lige næsten lige så meget som nøglen. Det er 4,5 euro per klik her. Og lige en rød mere. Den. Ej, nej, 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 nej! Nej, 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 nej! Det sker ikke! Hvordan kan det blive ved? Det var sygt jo! Og det er en god kniv igen! Det er en sindssygt god kniv! Are you kidding me? What? What? No way! De sidste 15 euro igen! What?